lige købe tilbage, det er ikke gerne noget vinkøb. Ja.
så bliver man så lige stille. Ja. Der bliver dybt besynderligt. Jeg forstår. Men rigtig, rigtig godt, men jeg kan ikke tale særlig godt. Og de taler tysk eller engelsk lige ligegyldigt, men jeg svarer tilbage inden, så det bliver godt. Sådan skal jeg være. I snakker alt for ude. Thank you.
Jeg får sat på det. Dragon standing up on the water. Yeah. Oh, the fire. A short announcement to all participants. A short announcement. The lucky numbers will be from 1 to 172. From 1 to 172. So check your number once again. If you're lucky, go buy the blue box at Pierce Little Shop. The number is going from 1 to 172 because there was a few numbers not drawn. Find your number. Thank you.